Og okay, der er meget sol lige nu. Men oh fuck min stemme. Men jo, vi skal på op til om omkring Mors, tror jeg det er, vi skal lige nu. Vi skal i hvert fald på ferie. Så jeg tænker, vi kan lige skal lave en vlog. Har det pisse af helvede sted. Det er jo fedt. Jeg tror, vi skal til afsted. Jeg ved det ikke. De gange, man bakker bilen i hvert fald. Jeg hoser som ind i helvede, så jeg kommer til at hoste en del, når jeg blokker. Min hals går fuck ondt, som man nok også kan høre, hvilket jeg i hvert fald føler, jeg kan høre. Min stemme lyder lidt anderledes, men det håber jeg, det ændrer sig, eftersom vi skal være derinde. En uges tid, tror jeg. Ja, præcis. Så ja, jeg vil egentlig bare lige vende tilbage. Ja, okay. Så ja, jeg vil vende tilbage, når vi sådan prøver at hente eller når der sker noget. Vi har en dårlig sag, tøst. Kæft, det blæser. Ja, okay, de andre, de er kommet nu. Jeg må ikke sige lidt mere. Luna. Nej, det kan man ikke rigtig. Hvad er det, hun laver nu? Hvad? Hun sidder godt, jeg kan se hende, eller? Man. Hvad gør jeg? Kom så fuck det kamera væk. Jeg har ikke noget kamera fremme. Jeg kan godt se, du skal fucked up nu. Okay. Luna, er du klar over, hvor koldt det er? Hva? Hun lagde bare på. Fuck hende. Nå, kan kameraet stå her? Fuck, sidder på mit hår. Rotten er på dem. Nej, men hvad? Jeg ved ikke, om vi skal prøve at gå ind og sådan kigge til de andre. Jeg har været her i en... Hvad er klokken egentlig? Jeg ved ikke, om man kan se klokken her. Så... Jeg ved ikke, der er ikke noget at lave. Ja, det er faktisk rimelig kedeligt indtil videre. Min morfar skal måske ud og hente dem lidt. Jeg ved ikke, de andre er i gang med at stå og lave mad. I hvert fald, det skal nok blive spændende eller noget. Hvad er der, Luna? Hvad ligner det, jeg laver? Hvad er der? Jeg gider ikke at finde sådan en fucking kamera. Okay. Hvad laver du, Luna? Hvorfor får du at løbe væk? Du ved ikke lige, hvad dit valg er nu, eller hvad? Det er dit valg, ja. Er det? Ja, ja. Og så går du bare i seng. Luna, hvad laver du? Hvorfor står en kakao på dit gulv? Af hvad? Hvorfor står en kakao på dit gulv? Nå, en kakao? Ser den 9. april. Den 9. april. Ja. Det sagde jeg også til dig, jeg vil se den 9. april. Den 9. april. Nå ja, som man kan høre, vi lige ser den 9. april. Ikke også, Luna? Luna, så jeg lagde videoen op fra... ferien til min fødselsdag. Nå? Ja. Og du har ikke lavet min på min fødselsdag? Nej, fra min fødselsdag, da vi var sommer hos sidst. Hva? Ja. Det har du ikke. Jo, det har jeg. Fuck. Okay, nå. Som sagt, vi har lige set den 9. april. Jeg er lige på vej i seng, vi har spist aftensmad. Da vi endda hørte musik på TV'et, fordi... Det fandt jeg ud af, det kunne jeg fucking nemt. Og så er nu egentlig bare på vej i seng. Og så ved jeg ikke, hvad vi skal i morgen. Forhåbentlig skal jeg på Crazy. På vejde, hvor pandesuglet kommer. Håber ikke, den april snart er en eller anden fucking joke, men jeg bliver lidt til deprimeret. Men jo, jeg er jo smule til seng nu. Men så bag igen i morgen, jeg kan også se min batteri. Eller min kamera ikke selv meget batteri tilbage. Håber, der sker noget spændende i morgen. Så, see ya. I hvert fald. Jeg er lige stået op. Vi skal tage ud til noget vand eller andet. Jeg ved ikke, hvor meget kommer til at optage, fordi den vand her, jo, man kommer ikke til at gå ind skid. Men jeg skal nok prøve at optage i det mindste en lille smule. Vi skal faktisk tage lidt fart på, så moin. Åh,
hvor fanden man kan gå ind her. Nå. Jeg overvejede lidt, om man skulle prøve at gå herind. Jeg så lige sådan ind. Okay, så mit her kan jeg lige tage det efter, fortæller jeg dig. Men ja, jeg er inde i den her ting her nu. Jeg synes ikke, så kommer man ikke til at kunne se sig af det meget meget. Hvorfor? Det er det samme med det der. Der er også bare fucking mange af dem. Jo, lige tilbage igen. Vi var nede i sådan max tv-ruf, fordi det blæste bare alt for meget til, hvad jeg kunne være med. Så nu er jeg hjemme igen, men de andre, de kigger mig igen. Hvad er det, jeg gør? Du skal gå væk! Nå, ja. Men i hvert fald, jeg er tilbage, fuldstændig tilbage igen. Nå, men i hvert fald, vi har lige spist og lige snakket om, hvad fuck det er, vi skal den uge her. Vi skal ned på et eller andet museum. Jeg ved ikke, om jeg må filme der. Jeg skal nok ned til de der bunker igen på et eller andet tidspunkt. Jeg ved heller ikke, om jeg må hvad fuck snakker jeg om? Derfor må jeg selvfølgelig godt filme. Men i hvert fald, og så skulle vi vist ud og køre med et eller andet. Jeg er ikke helt sikker på, hvad fuck det var. Jeg kunne huske det der museum, og så skulle vi lige ud og tjekke sådan der sted ud. Vi skal selvfølgelig nok noget mere. Men det er i hvert fald, hvad jeg lige har fået at vide. Nu vil jeg egentlig bare gå ind og høre noget musik. Nok vende tilbage. Når jeg skal til sengen, fordi jeg glemmer altid at få optaget. Så jeg optager. På tirsdag. Nå, der skal vi ud og kigge på de der bunker ting der. Så skal vi nok også noget kigge på et eller andet is, noget, jeg ved det ikke helt. I dag ved jeg ikke, hvad vi skal. Men i hvert fald, det kunne egentlig være, at jeg skulle have bad, for det er ikke rigtigt, at man kan se på mit hår, ved, men utrolig fucking fedt. Så man jo. Tror jeg hopper i bad. Vi skal ikke lave mad i dag. Bare slappet af, hørt musik, spist, det er det. Så jeg tror ikke, det kommer. Jo, om en times tid eller andet skal vi se en film, der hedder Skyggen i mit øje, eller andet. Og det sagde min morfar, at vi skulle se i går. Men det havde vi ikke lige tid til, fordi jeg havde den i seng. Men vi fik set den 9. april, det gør ikke det. Så, ja. Men nej, jeg tror ikke, det kommer til at ske med i dag, så vi er tilbage igen i morgen, tror jeg. Lige så op, vi skal på et eller andet lovmarked nu vist. Men jeg er ikke helt sikker på, fuck det, vi skal. Jeg blev bare vækket, så vi skal afsted nu, eller vi har en team, så det er ikke endnu. Men der er ikke så lang tid endnu. Så fucking dræb, men jeg skal have noget morgenmad nu, så det bliver bare fedt. It's too early for this. Hvad er der, Luna? Det er det sikkert. Nej, jeg kan få det. Det er bare en lille video. Den er nu ikke god i dag. Den er ikke god i dag. Okay, Luna, kan du mindst forklare, hvad fuck det er, vi laver? Vi skal genbruge bare 50% af alt i butikken. Så ja, vi er hjemme nu, så vil jeg ikke så meget lave noget. Bare genbruge og kigge lidt rundt ned i det byen dernede, eller hvad man skal kalde det. Og det var egentlig det. Der var ikke rigtig det store at lave dernede. Men i morgen, der skal vi vist ned til havnen eller hvad sådan, så det bliver fedt nok. Nu tror jeg egentlig bare, vi skal slappe lidt af. Så er det spændende, hvad der sker noget. Hvilket er nok først, når jeg laver den der. Vi ses i morgen. Så ja, nu. Så ja, ikke lavet så meget, siden jeg optog sidst. Nej, bare sidder derinde og spiser chips, hvis man kan. Der, chips. Sætte mig til YouTube, og så har vi lige spist. Nu skal vi snart på stranden. Så det bliver bare lidt lækkert. Men ellers tror jeg ikke, hvad der kommer til at ske mere i dag. Så vi vender tilbage, hvis der sker noget mere spændende. Nu fanden kan jeg ikke åbne. Men det var for dem. Jeg har lige stået op. Så det var bare død lækkert. Jeg ved så ikke lige, hvad jeg skal lave, fordi ja, jeg tror bare ikke, at jeg skal se igen, fordi I don't know. Jeg ved ikke, hvad vi skal i dag. Så det tror jeg, jeg gør. Men i hvert fald, jo, vi skal på det der museum i dag. Så ja. Jeg tror, jeg kunne se en gang. Okay, så lige stod op igen. Fået tøj på. Før, der var ikke rigtig nogen af de andre, der var stået op. Klokken var sådan 7 eller et eller andet. Nu klokken sådan 12 eller et eller andet. Vi skal tage ud på det der museum der. Har lige indset. Jeg må sgu nok egentlig ikke rigtig filme derinde. Men jeg tager kameraet med. Prøv at se, om jeg vil filme derinde. Ellers så. Som jeg prøver med min telefon. Jeg ved ikke.
Men ja, der er vi i hvert fald på vej ind nu. Jeg skal lære noget morgenmad. Men ja, jeg vil lige gøre mig klar til, at vi skal på det der museum der. Hvis der ikke kommer nogen klips fra det, fordi jeg ikke må filme derinde. Og ellers, så vender jeg jo nok tilbage, når vi skal. Vi skal nok ned ad is i dag. Nok ned til havnen også. Så dør jeg bare 100 meter af filmen. Så ja, vender tilbage senere. Snorkel? Nå, det er en snorkel fra en ubåd. Fra tumbleren, der i 65 blev bygget af Rheinstahl Nordseewerke IM, og i 1989 blev indkøbt og brugt i Norge, og han gjorde tjeneste i den danske søværn til 2004, hvorefter den blev udfaset skrot. Det der, det er den, som vi kender, ikke? Det er det der runde, som man har set masser af gange. Antennemine til udlægning fra skibe og til vandre på dybland. Nå, vi har de mine om de danske søfer, og mistet livet på havet under denne gerne fra Danmark under første. 308 danske skibe og 16 fiskefartøjer blev sænket på grund af krigshandlingen. Nå, man har videoovervågning for alle pengene. Og så flere fucking. Ja. Yeah. Der står, hvor store var skibene, ikke? Så siger de, man skal gå den vej. Så tænker jeg, at derhen ved den næste, det var så store, det var. Jeg tror ikke, det er et tårn, det er et udbrudstårn, det der, ikke? Det var jo et tårn, tror jeg. Jamen, det er vel modellen, den er bygget. Det er det jo også, det tårn, det er det der. Ja. Ja. Det synes man, at det laver en messing. Det var en kuttermotor. Ja, over en bedre, mand. Det er til spildolien og moderne radarudstyr. Nå, ja. GPS. Tænk at få sådan en over hovedet. Hvad så vi? Så dykker vi. Wow. Og så senere han, så fik han i 18 kommandoen over Aarhus 117, og der sænker han 24 skibe fra USA's østkyst. Der er jo 15 amerikanske, ja, sænker han 100.000 tons. Hvor vildt, man. Nå, ja, vi er tilbage igen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg egentlig fik filmet. Jeg kan se, jeg har en anden times opdannelse tilbage. Men jeg er sådan lidt. For vi har igen en dag igen i morgen, hvor jeg tror, vi skal noget spændende. Jeg ved det ikke helt. Jo, vi skulle ned til Genborg eller ned til havnen. Så det bliver fedt nok. Og så nu, det tror jeg egentlig bare, vi skal slappe lidt af. Vi er tilbage igen, og vi skal til at spise eller et eller andet. Jeg ved det ikke helt. Men jeg er ikke så god til at vlogge, så. Godmorgen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg nåede for optaget i går. Jeg mener ikke, det var super meget. Vi endte med at lave bål, se tv, høre musik, spille pool. Ja, det var egentlig det. Så endte med at gøre sengen nemlig tidligt. Ja, nu er jeg her. Men i dag, der ved jeg faktisk ikke, hvad fuck vi skal. Så jeg har fundet tøj på, så vil jeg gå ud og spørge, hvad fuck vi skal. Hvad skal vi i dag? Okay, vi skal se. Nå, så vi skal bare slappe af i dag. Ja. Jeg laver kyllingekar, det er jeg gået i gang med. Hvor fanden er de andre henne? Hva? Hvor er de andre? Mor har, altså, Sigurd er lige vågnet. Jeg går ind på værelset. Sofie er inde på værelset. De to andre på stranden. Ja. Jeg er næsten også lige stået op. Okay, det er sikkert ud til, vi skal have så meget i dag, så. I hvert fald, der kommer nok ikke til at ske det hele store i dag, så. Men i hvert fald, vi har lige spist. Har ikke lavet en skid i dag. Og var det ude at handle, spille pool. Var det min lille søster 6-0. Fucking skidt på Luna. Her lige om et par timer, så skal vi se en film, der hedder Skyggen i mit øje, tror jeg, eller noget. Så ja, det skal nok blive meget hyggeligt. Og ellers i morgen, der ved jeg ikke rigtig, hvad vi skal. Anden, jeg skal hjem i morgen. Så det bliver meget hyggeligt. Så ja. Jeg skal ikke lave det hele store nu. Jeg skal se den film, der er det. Tænker, vi skal i seng. Stop igen i morgen. Så jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal. Det må vi se på. Så, moin. Jeg ved ikke, hvad klokken er lige nu. Så var faktisk ikke klokken var så meget. Hvis vi ikke sætter den film der. Spiller noget mere pool. Hører noget musik. Fik lige spist lidt mere mad. Gik herhen. Så noget film. Der var klokken sådan 20. Jo, 20. Så egentlig bare sad og sidde TikTok imens. Vi er nu klokken om 24. Jeg ved ikke, hvordan fuck det lige sker. Men ja, i hvert fald smule sikkert nu. Der er begyndt i morgen. Okay, jeg har sådan glemt at optage rent meget nu. Jeg står op. Klokken lort. Gik i sengen igen, fordi klokken er meget for meget. Eller alt for lidt, hedder det. Så står jeg op igen. Gik i sengen igen, fordi jeg er stadig fucking træt. Og ja, yeah, I don't know. I hvert fald, så har vi lige siddet og spillet pool, hvor jeg fucking tabte så mange gange i streg. Fordi første gang kom jeg til at skudde den sorte i. Anden gang mangler jeg kun skudde den sorte i. Skudde den forkert hul. Au. Så
Så nu skal vi egentlig bare til at spise. Eller lige skal vi lige vente til maden, den er færdig, og så kan vi spise. Så nu hører jeg egentlig bare musik og venter på det. Jeg tænker, efter vi har spist, går jeg i bad. Jeg venter ikke til at ske hjem, som by the way er i dag. Så ja, i hvert fald, jeg var ude at spise. Og så vil jeg vende tilbage igen senere. Vi kører Maja til Søvind nu. Hallo! Men som sagt, vi er hjemme og rydde op, og så skal vi køre. Du får pakket færdig nu. Så skal jeg til at pakke. Jeg vil sige, jeg skal pakke dig den lort her. Søg ensomheden, mens den er din ven. Vent ikke, til den bliver din fjende. Hvis du ønsker noget, du ikke har, må du gøre noget, som du aldrig har gjort før. Og det er jo Rav-museet. Jeg kan lige tage et billede. Jamen, så cool. Jeg synes ikke, der er mange valgmøder. Du kan få at gå fra. Nougat. Stracciatella, smart. Der skulle være masser af valgmuligheder, Luna. Lemon, Oreo, lakrids. Oreo. Oreo. Nå. Brug. Det skulle da fede is på. Nå, ja. Luna, hvad sker der? Vi holder pause. Nå, ja. Fordi vi er snart tilbage i Horsens. Ja, jeg ved ikke, hvor vi er henne. Hvor er vi henne? Jeg finder noget af det. Giv mig 200. Ja. Vi er omkring Herning. Nå, ja. Det er snart hjemme i hvert fald. POV hjemme hos Nora. Den er vi bare på. Hej, og Magnus og Rebecca er her. Det er sgu da sygt nok. Ja, hvorfor er du her? Ja, det er godt. Hej. Gutter, skal vi lige vise YouTube her, hvor I skal sove henne i nat? Ja, lala! Vil I vise frem, eller hvad? Ja, nok. Kambado. Det var lige meget. Ja, kommer ny. Her. Nå. Skal der sove to gutter? Prøv at løfte dyn. Det mener de åbenbart, at de godt kan. Du har en væk dyn. Ja, nemlig. De får... Fordi jeg selvfølgelig var så ikke så lonely. Lidt bedre end bodypen. Så gutter, prøv lige at lægge jer. Nå, Magnus, vil du bare lige lade stor ske? Det er papir. Det er en sagt papir. Nu! Yes, jeg er stor ske. Nå. Kom bare. Ja, det er godt. Godnat. Okay, skal jeg lige være med her? Ja, der kan vi fandme godt lige lægge os her. Kom så. Ligger vi lige her. Hvad laver man, når man hjemme hos Nora? Der ligger tre mænd i en lille en, man. Hvor er Rebecca henne? Hun skal være med. Rebecca! Jeg tror, Rebecca. Rebecca. Kom lige ind her. Du skal lige være med. Jeg ved ikke, hvad hun laver. Hvor fanden er hun på vej hen? Vil du være med? Hvorfor har jeg taget sådan? Hvad for helvede? Nå, nej, jeg vil være magisk i stedet. Formel, gutt og kig lige, vi skal lige være formel. Ja, det skal titlen, ikke? Der skal være fire mand i en sæk. Helvede. Nå, okay, prøv at se her. DJ Østerby her. DJ Østerby. Nej, jeg tror, det er det. Der er allerede sket mere her, end der skete på min ferie. Hvor er min bajer? Snor selv op tid. Det her, det er Snorsby DJ Service. Det er bare dejligt. Vi ringer bare og røg huller. Bliv bare så glad i mig. Vi ringer bare, så kommer jeg ud med DJ-grad her. Prøv lige gør det igen, drenge. Og så gør det længere tid. Skal jeg tage det? Jamen, godmorgen, Snor. Godmorgen. Godmorgen, Anders. Godmorgen. Ikke godmorgen, Rebecca. Nej, jeg kan ikke udvide, jeg sidder i tøjbordet. Kan du se, hvordan sort kastertårn sender ned på jorden ved sengen? Ja, det var væltet i nat. Ja, og væltet lige om på en sort. Jamen, de har jo væltet ind i den. Ja, det tænker jeg også. Jeg ved ikke, hvordan. Det lader mig bare sige, at jeg er glad for, at jeg sov nede i foden. Altså, jeg får det kastet lige i hovedet. Så sidder de her. Se, så bliver de bange. Så når hvis jeg gør dig bange, og du så løber, er det så også nuttet? Nej, jeg tror, jeg er nuttet. Enden er liderlig. Ja, den er fandme nuttet. Hvor er det? Det er ikke andet. Hvad fuck snakker jeg om? Det her National Geographic. Fuldstændig. Det er ligesom det med at komme i campingvognen. Ja, det var vildt. Der er noget at komme her. Oh, National Geographic. Vi kan zoome ind på den. Hvem siger Snors fest, at de dør? Syg! Hvorfor glemte du? Det er mit smuk. Nå! Nå, ja, men som jeg var ved at sige, hvem siger, at Snors fest er ikke rigtig dør? Bortset fra de andre, de er smuttet, så den er lidt død.
Det er lige nu, men vi starter op lige om lidt igen. Ja, ja. Men så er det godt, at vi har med sådan en DJ-pult her. Peter, hvad laver vi? Han svarer mig ikke. Vi drikker! Ja, ja. Vi er vise, når man ser sig til vi fise. Og vi ved, hvor du bor, ja, for vi ved, hvor du bor. Så tør det grimme smil væk, min mor sidder på min hæft. Kommer de med i din vlog, eller? Ja, ja. Altså den i sommerhuset, eller hvad? Ja, ja. Men det er jo ikke en skid at gøre med sommerhuset, det her. Nej, ikke rigtigt. Nej, men det er fucking fedt, ja, ja. Så det kommer med. Jeg er pisselig, og du lægger det bare op. Ja, ja. Du skal sgu da også filme, når du er en Daisy. Ja, men det kan godt være, der kommer nogle snaps fra Crazy. Ja, det kan du da bare lægge op på din computer, ja. Kan du ikke? Jo, jo. Ja, så gør du da bare det. Ja, ja. Det er fucking, jeg tror også, den her vlog her, den snart slutter. Hvad mindre der ender med hospitalstuer der, så bliver det en lang vlog. Okay, hvad der sker, Snor? Luks, Krille han er sur, fordi vi fik ham til at drikke kartbær, så troede han, det var Tubor. Krille, vi kom til at tage den der, så troede han, det var Tubor. Krille, jeg har noget til dig. Fandme ikke gjort. Det er kraftedeme ikke gjort. Kan det her gøre dig glad igen? Hvad er det? Albani Luksus julebryg. Det er jo ikke jul. Jo. Jul, Martin, påske, så hold din kæft. Ja, præcis. Ja, det er rigtigt. Men vi har jo på. Og sådan er det bare. Nu er det jo påske. Nemlig. Så er det jo lige sluttet. Men så er det jo lige sluttet. Hold din kæft og drik ud. Bare lige til påske, ikke om? Så var det også påske. Prøv at lægge kæft, hold din kæft og drik ud. Og sådan er det bare. Hvorfor er det ikke? Hvorfor er det ikke? Det er fordi, den kan ikke rigtig lukke ordentligt. Træls. Ja. Peter, så er vi færdig på Crazy. Hvad vil du sige, det var fra en 1-10? Ja, det var måske en 6-7. Snore. Vi fik i hvert fald brugt penge nok. Ja. Peter, hvor mange penge var det, du fik brugt? Det gider jeg ikke snakke om. Overhovedet ikke. Det skulle da kun 1000 kroner.
Nå, brugte han kun 1000? Jeg tror, jeg brugte det samme. Forhold til, at jeg ikke skulle drikke, og så synes jeg, du var en 10 ud af 10. Nå, ja, ja. Hvorfor dufter det der faktisk ret godt? Det ved jeg fandme ikke. Ja, Krille, er du ikke lidt sur lige nu? Overhovedet ikke. Sagde du ikke lige, at du havde lyst til at smadre en eller anden? Nå, ja, det var bare en fase, det er rigtigt. Så er vi jo hjemme. Hvad er det, du laver lige nu? Jeg skal til at lægge en sovepose op. Ja, ja. Det her, det er det eneste sted, vi kan fucking sove, mand. Det er bare noget konge, det her. Det bliver noget lort. Ja, da, det bliver bare dødlækker. Nå, hvad så, Peter? Hvad så, du? Så skubber jeg lige lidt ned. Okay, det var også lige langt, der giver. Der er en, der er blevet DJ, hva'? Ja, men ikke rigtig. Jeg er nogen, der lader bruge den. Nå, Peter, hvordan var turen crazy i går? Det er mixed meninger, jeg ved ikke. På en måde var det fucking godt, men på en måde var det også fucking lort. Jeg ved det ikke. Altså, snorsparten er lidt bedre, jo. Hun tænkte, den var alt for høj. Hallo, jeg lige gør mig vlog for helvede da. Nå, var det hyggeligt med Crazy i går. Altså, musikken var for høj. Patta var der, så det var fedt nok. Men ellers, hvis Patta ikke var der, så havde jeg helt klart foretrukket bare snorsbar eller torsdagen normalt. Det vil jeg faktisk også sige. Nå, men som man jo nok kunne høre der, ikke? Ja, men som man jo nok kunne høre der, så skal jeg desværre hjemme nu. Så Peter skal være her alene, sammen med Snorre og Vægge. I må jo hygge jer. Peter, autotid. Lav en syg outro. Du ved ikke, hvad en outro er. Okay, det var alt for den her vlog her. Vi ses den næste. Ja, syg outro. Når du ser det politi.